Det var ikke til, at man ikke skal hoppe, hvor man går det lortelæder. Ja. Jeg lægger ikke så meget mærke til det, men... spiller den her bane alt for meget. This girl is on fire. Anders, skal vi mødes på midten af lavaen? Over på den anden side. Anders, du skal over på den anden side, så Dorfen diver vi ind i hinanden. Det er dumt, fordi så rører I begge to ned, og vi kan ikke revive jer ind i dag. Er du klar? Nu! Ej, idioten løber kraftedeme med foran mig. Okay, jeg går over på den anden side, så. Okay, vent lidt, jeg skal lige have liv. Bagfra. Hey! Anders, hvor er du? Jeg er lige her. Okay, er du klar? Nu! Go in. Au. Jeg håber, I ryger ned, fordi så griner jeg og hjælper jer ikke i den her omgang. Lort! Er Martin nede? This girl is on fire. Fire. Okay, hvor er de der skide lorte zombier? Der er en der! Like a diamond in the sky. Max ammo. Jeg kan rundt en knife. Ups. Så får jeg bare sådan en max ammo. Fuck yeah! Take breaks. You have some nice glasses, mate. Can I come on them? Nej, nej. Nope. Spram prim, motherfucker! Jeg lagger, Anders. Ja, jeg ser. Det er fucking irriterende. Kan du ikke lige hjælpe mig op her? Så du kan komme ud. Dammit, jeg sprang mig selv i luften. Du må komme ud nu, Anders. Hvor er det? I'm on my way, Matt! Jeg kravler... Nå, det kan jeg så ikke for ordentligt, tror jeg. Jo, jeg kan. Falder ned! Yay! Du må... Go in. Hit den, Tommy. Double points. Ammo! Hvad siger du? Kan man bare ammo købe et eller andet sted? Jeg skal slå op af quick revive, men det er det, jeg mangler, mand. Det bliver lort. Ikke hvis du jeg kan godt komme ind her. Du kan ikke købe ammo, mindre du har købt våbnet fra væggen. Jeg har ikke flere tilbage. Lort. Og jeg har næsten ikke flere skud den her. Nu må du bare knife dem til døde. Jeg har stadigvæk mit pyton. Okay. Jeg tror ikke, der er så mange tilbage. Nej, jeg kan også pack and punch efter det her, så det er helt i orden. Du får også et større klip af det jo. Det er smart nok. Og der er masser af skud til den der også jo. Så lige hvad er der? Jeg tror, der er få zombier tilbage. Der er en derinde, ja. Wow. Er det ikke det? Nej, der er sgu lige tilbage. De spawner stadig. Nej, de crawlers. Hvor er det? Og så også alle dine våben og sådan noget tilbage. Lort, jeg har bare ingenting. Din tombstone får din våben tilbage. Just pants. Nu har jeg min pistol, hedder Cobra nu. Yeah. Fedt, jeg fik abe. Og pack-up punch. Jeg har brug for våben for en abe. Det sker engang, men det er fuck trip. Piu. Au! Jeg har lige pack punch med RPG. Shit. Mars, ned igen. Det er rigtig fucked i de her runder nu. Man kan bare ikke komme nogen steder med en pistol, man kan ikke. Nej, det er også rimelig svært. Jeg har RPG, jeg fyrer den af. Anders, skal du ikke komme over? Nej, den er ikke. Fuck, jeg fik mange kød for den der. Nå, jeg har jeg husker ikke engang at reload med den. What the fuck? Der er frit herovre hos mig. Ja, jeg er nok hvor den latterlige OP, når den er pack-a-punched. Bare løb, jeg har nok Jeg er stadig frit herovre. Det clear. Jamen, det er alle sammen, der kommer herovre, det er det. Okay. No! Det mener I fucking... Rak ham der. Du er tæt på. Hvad skal der? Mads, løb! Fuck. I'm going. Nej, jeg var så tæt på, mand. Det går. Fuck ind. Lige købe tombstone. Hej, snart Lort! Jeg har lige købt et våben, så kan jeg ikke få det! Anders, har du uendeligt ammo til den? Nej, jeg har for hver reload, jeg smider i, så tager jeg... Fucking lortevåben, den der! Burst firing! Nej, jeg skal sætte ned, mand! Kan du skynde mig at revive mig over ved mystery boxen? Hvorfor står der press
F, please don't feed the zombies. Så er du dør. Fordi du har tombstone, så kan du feed zombiesne. Og jeg skal have min perks igen, fuck, havde I lort. Åh, hvor lyder den grim. Det lyder som sådan en laserpistol. Fuck, flere skud. Ej, fucking, jeg er chokken over, det havde jeg glemt, mand. Nej, der er en pige op, hvis der er. Jeg ryger ned nu. Ja, samme her. Jeg tror, vi har tabt den her runde her. 14. Nej, fucking 40. 14, runde. Obviously not, dreng. 14 var sgu da meget godt, den runde. Ja. Det der. What? Hvem ringer til mig? Hun kan revive mig. Jeg kan ikke nå det. Jeg er den eneste, der er i live. Men jeg har et pack and punch våben, der venter for mig nu. Det kan jeg godt, det kan jeg ikke, så... Kan nu rykke jer alle sammen herinde. Der er næsten nede ved Mr. Box, hvis du kan nå det, hvis du har Creeper Wife. Det har jeg ikke, men vi kan lige se, hvad jeg kan nå. Undskyld dig, hvis de rører ud. Ja. Jeg tror godt, du kan... Ja, det kan du godt, det kan du godt, det kan du godt. Ja, sådan der. Tag Martin. Ja. Åh, hvad lyder den grimt, Mads. Ja, men fucking etisk, når du... Den er fucking stærk. Saver bare alt over. Ja. Og du har packet på en TV 2, mand. Hold jer stille. Jeg er kommet i live allerede, mand. Arh, sin RPG! Arh, fuck. Okay. Oh, hello. Oh. Lad mig lige se dine bryster. You wanna make out? Oh, dem titties. Oh. Ej, så giv dem. Alle sammen, kom herop. Dorfen Blythe. Bare så skyd på dem i hovedet. Nej, jeg fik ikke ud af øjnene der. Der. Hvad siger han? Eller andet. Det kan også bruge titties. Oh, hello, Anders. Hello. Oh, dem titties. Oh. Let me lick them. Oh. No. Let... Fuck. Kom her. Sorry, dreng. Jeg kunne ikke engang af for at hjælpe jer. Jeg var for langt. Anders. Hold kæft, Anders! Det var godt billede, da jeg lige fik taget det her. Stå på spændt. Welcome, yeah. Er jeg den eneste, der ikke kan se, hvor fuck boksen er henne? Hello, my name is Devo, and welcome to Jackass. Vi skal indenfor. Martin. Hvad laver jeg? Martin. Fuck din